Velkommen til mit julede misselskab. Hold op, hvad skal vi to hygge os i dag? Som du kan se, så sidder vi i lidt anderledes omgivelser i dag. Og det gør vi, fordi det sidste afsnit, hvor vi to vi kan fejre jul sammen. Det er faktisk lidt sørgeligt, fordi det har været en unik og magisk rejse. Så i dag har jeg valgt, at vi bare skal sidde i vores nattøj. Vi skal hygge os, og vi skal helt ned i gear. I den her video, der skal vi have ordnet det allersidste inden juleaften. Vi skal pakke julegaver ind, og så skal vi være en lille smule kreative. Og mest af alt, så skal vi sætte os ned sammen og lære hinanden ordentligt at kende. Jeg er simpelthen nødt til at sige, at jeg føler mig lidt som så et barn, der er op til skolehjemssamtalen og sidder sådan her. Og bare er klar til at få at vide, at jeg har igen skrevet dårlig stil, og jeg skal lade være med at inddrage Channing Tatum i alle mine stil. Ikke? Julen handler meget mere end om jul. Julen handler om meget mere end bare julegaver. Det handler også om at være nærværende. Det handler om at sætte sin telefon på lydløs, være sammen med sin familie, snakke med dem, og måske spille nogle dejlige brætspil. Lad os starte ud med at kigge på gaveindpakning. Kan du tage hjælp med at pakke gaveindpakning? Så skal du lige have den her på. Så skal vi til det igen. Du skal være helt ærlig, så hader jeg faktisk at pakke julegaver ind. Ja, det sagde jeg. Jeg hader at pakke julegaver ind. Og det gør jeg, fordi det tager så lang tid for mig. Og jeg står og sveder til langt ud på natten. Og en eller anden årsag, så har jeg altid to katte hængende i min gavebånd, når jeg står og prøver at pakke gaver ind. Magnus. Nej, det hjælper ikke. Magnus. Nej, Magnus, det hjælper faktisk ikke. Magnus, så var det jo det ikke hjælp. Det er faktisk lidt svært, ikke også? Og så hjalp det jo ikke, at du gjorde det, vel? Og så hjalp det jo ikke. Du hjalp jo ikke. Nej. Du hjalp ikke. Vel? Det var ikke sådan, man hjælper. Så den her gang, der ville jeg prøve at gribe ting lidt anderledes ind. Så jeg prøvede på at pakke én gave ind om dagen. For at se, om jeg kunne få pulsen lidt ned. Done. Og hjalp det? Nej, det gjorde det faktisk ikke. Og jeg må ærlig indrømme, jeg blev faktisk så træt af det, at jeg bare tænkte, jeg gør det. Jeg pakker alle de sidste gaver ind. Og så stod jeg i samme situation, som jeg altid står i. Jeg blev nødt til at åbne døren. Hvorfor skal det altid være hårdt at pakke gaver ind? Hvorfor skal jeg altid svede, når jeg pakker gaver ind? Så virkelig sød. Og det var faktisk tæt på, at jeg var ved at give op mange gange. Og bare sige, okay, jeg pakker det bare ind i stand i jul. Eller er der en, der kan give mig noget gaffa? Der var jeg faktisk kørt så langt ud. Men jeg fandt sådan en dims, som gjorde det der med gaveindpakning lille smule nemmere for mig. Du kan se mig her. Den her dims, den har bare gjort mit liv nemmere. Fordi når jeg skal klippe julepapir ud, så kommer jeg til at klippe skævt, og jeg laver faktisk bølgegang i Dannebrog, når det er, jeg prøver at klippe. Så den her, den skærer lige over. Det tog mig lidt tid at lære, og hvordan den virker, men den er faktisk rigtig fin. Ej, nu kan jeg så ikke finde ud af det. Smuk. Og hvis du spørger mig, så er det nok gavepapirets svar på mindfulness. Næste punkt er alkohol. Og alkohol er en vigtig del af julen, fordi vi danskere, vi kan godt lide at få en lille snaps til vores selv. Vi kan også lide at få en kop gløgg til vores æbleskiver, og der er det heller ikke noget mere dejligt og hyggeligt end et lille glas vin til vores dejlige julemad. Og som I husker i første afsnit, så nævnte jeg noget, der hedder nissepis. Og det er jo så også noget alkoholbaseret, og jeg ved godt, jeg lovede, at jeg ville lave det. Men det kommer jeg desværre ikke til. Lad mig lige først fortælle, hvad nissepissen er. Og der tager jeg igen et stykke papir op, så er jeg helt sikker på at give jer den rigtige opskrift. Nissepis er, hvor man tager vodka og blander det op med rabæne og saftevand. Man tager to kanelstænger, fem nettikker og et drys af ingefær. Det lyder lidt ligesom eliksiren til bubibjørnene, men det er det ikke. Og jeg ligner forresten også dronningen, der sidder og holder nytårstale lige nu. Men det er jeg ikke.
hvert fald, hun skal dronning af julen. Den her nispis, når man har blandet det sammen, så kan man drikke det, servere det med det samme. Men man kan også lade det stå og trække. Og grunden til, at jeg ikke kan lave nissepis i år, er fordi, at jeg har fået en heftig pillekur af min hudlæge. Og den pillekur gør, at det ikke er så godt, at jeg drikker alkohol. Så jeg synes, det var synd for mig, hvis det var, at jeg skulle lave noget alkoholbaseret, jeg ikke må få. Hvordan i alverden skal vi få tiden til at gå her de næste par dage i jul? Og som jeg før har nævnt, så trænger man også til lige at komme helt ned i gear og slappe rigtig, rigtig meget af, så man er klar til en stor juledag. Den måde, jeg gør det bedst, det er ved at lave noget kreativt. Så jeg synes, at vi skal lave noget kreativt. Og i august måned, der købte jeg stentusser. Fordi det har jeg set rigtig, rigtig mange vlogger og blogger, og jeg skal komme efter at bruge. Så tænkte jeg, det vil jeg også prøve. Så jeg tog ud til min svigermor og dekorerede sten. Så er jeg på vej ud til svigermor. Vi skal ud og finde sten, og dem skal vi male, så de bliver julet og rigtig fine. Og vi har så valgt årets mest stormfulde dag. Så må vi jo så se, om vi bare finder et sted, hvor der er en grusvej, vi kan finde sten på. Så ja, vi prøver. Så har vi fundet sten, og så skal vi i gang med at lave lidt julepynt. Ja. Jeg tror, det bliver rensdyr på et tidspunkt. Simpelthen så hyggelig. Jeg må ikke vise Hannes, den er altså rigtig, rigtig sød. Det bliver godt til Hanne. Så blev vi færdige. Er vi ikke dygtige? Svaret er jo, det er vi. Det er godt nok fint, og det er helt vildt sjovt, og det er godt anbefales. Nu er julegaverne pakket ind. Vi har kigget på min julegarderobe. Vi har set julefilm. Vi har prøvet julesnacks. Og så er der faktisk ikke andet for, end vi to, vi skal lære hinanden at kende. Så jeg fik den idé, at jeg ville spørge jer på Facebook, om I ville stille mig nogle spørgsmål, så vi kunne lave en julet Q&A. Det har min lille søster fortalt mig, at det er en ting, man gør. Så det ville vi også prøve. Og I var så søde at sende en masse gode spørgsmål, og dem har jeg faktisk lige her. Så der er ikke andet for, end at vi bare lige kaster os ud i det. Og det er første gang, jeg har live publikum på. Allan, han sidder i baggrunden, så han også kan høre mine spørgsmål. Ja. Den er helt fyldt op, næsten overhovedet ikke, men der er rigtig, rigtig mange, og jeg glæder mig til at se, hvad I har fundet på. Jeg tager en skål og lægger dem i, som jeg har svaret på. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang. Vi skal også have nogle kager. Jeg kan ikke få noget. Sådan en tom. Nå. Vi bruger næste rum. Se om vi er mere heldige der. Der var kager i vaniljekranse, så vi godt kan os. Så tager vi første spørgsmål. Hvad er din yndlingsjulesang? Det var et rigtig godt spørgsmål. Min yndlingsjulesang. Altså uden at være ananas i egen juice, så har jeg jo lavet Corona Christmas. Så det er pt. Min yndlingsjulesang. Ej, min yndlingssang. Det er helt sikkert Last Christmas med Vane. Men der er også den med Mariah Carey, All I Want for Christmas Is You. Alle de der klassikere. Ja, det må være min yndlingsjulesang. Hvem ville julemandens bedste hjælper af Magnus og Maggie være? Den er godt nok svær. Fordi, altså jeg tror Magnus han bliver nemt bange for noget. Altså Magnus han vil flå pakkerne op. Det ved jeg. Så han vil ikke være sådan
en forfærdelig god hjælper. Maggie vil bare ligge på ting og slikke på ting. Hun har sådan en idé om, at når hun er noget, hun ikke kender, så slikker hun på det. Så jeg tror faktisk, at overhovedet julemanden har boet sammen og have dem med. Men jeg vil nok sige, at Maggie vil nok være det, mit bedste bud. Hvordan fandt du ud af, at du ville være det, som du arbejder med den dag i dag? Det er et godt spørgsmål. Det er svært. Oprindeligt har jeg altid gerne været skuespiller, lige siden at jeg var helt lille. Og jeg har søgt ind på skuespillerskolen mange gange, og de har givet mig afslag hver gang. Det står jeg jo ikke. Eller, jeg er i hvert fald ikke kommet til optagelsesprøve. Og man bliver nødt til at skue noget, så jeg valgte at gå på gymnasiet, hvor de havde en teaterlinje. Og derefter så tænkte jeg, jeg skal bare være noget inden for teaterverdenen. Men kom igen på teaterskolen, så jeg søgte ind som multimediedesigner, for jeg tænkte, så kan jeg lave noget animeret scenografi og komme ind på teateret den vej. Bare jeg var noget inden for teaterets verden. Så derfor så blev jeg multimediedesigner. Men så skulle jeg lave et afgangsprojekt, hvor jeg skulle lave en webshop, og synes egentlig, det var sjovt. Og så, jamen, livet tog mig bare den vej. Og det har så resulteret i, at mig og min kæreste har en konsulentvirksomhed i dag, hvor vi netop laver webshop, SEO-optimering og design. Det med, om hvordan jeg fandt ud af det, det jeg tror måske livet fandt ud af, hvad jeg gerne vil være for mig. Ja. Yes, skal vi se her. Den var nærmest helt pakket op selv. Kan popcorn lide rockmusik? Ja, det var et godt spørgsmål. For eksempel, der er jo det der rockbandet og Korn. Det er sådan mere metalbane. Men jeg er sikker på, at popcorn, de godt kan lide Korn. Popcorn. Ej, jeg prøvede det, men det gik ikke så godt. Vi prøver en ny. Er julemanden en katteperson eller hundeperson? Det var dem også et godt spørgsmål. Vores kendskab til katte fortæller os, at de gør, hvad de vil. Og jeg tror ikke, julemanden han kan have medarbejdere eller nogen omkring sig, som ikke arbejder inden for en vis tidsramme. Og der tænker jeg måske bare, at katte er sådan mere, de styrer showet. De har deres helt eget liv. Hvor hunden er lidt mere, jeg vil gerne med. Bare tag mig med. Har du et kødben? Jeg er klar. Så jeg tror faktisk desværre, at julemanden han er en hundeperson. Skal vi se. Hvad er din yndlingsfriends juleepisode? Jeg har kun én ting at sige. Er klar? It's the holiday armadillo! Jeg elsker det afsnit, hvor Ross han kommer ind som det der bæltedyr. Og lader som, han er det holiday armadillo. Hvor det faktisk ender ud med, at Chandler kommer som julemand. Og Joe han kommer ind som supermand. Altså, det ligner bare en fest, man gerne vil være en del af. Vi glemmer helt, hvad vi skal. Skal vi se her. Kan pingviner flyve? Jeg tror lidt, det kommer an på, hvor langt du kaster dem. Og har du en tosset moster? Ved du, at din moster elsker dig? Ved du, at du er den sejeste, skønneste, mest tosset og positive pigebarn? Og så må jeg bare sige, hvem har lige den bedste moster, der sætter sig ned og skriver sådan? En dejlig spørgsmål. Tak, master. Jeg ved, du elsker mig, og jeg elsker også dig. Og hvor er jeg bare glad for dine dejlige ord. Jeg gemmer den, og jeg hænger den op. Den skal op på, på juletræet. Så jeg hele tiden kan kigge på den. Så skal vi se, om der er flere. Det var lang en, den her. Hvis du skulle vælge imellem jul og Halloween, hvad vil du så vælge? Sig mig engang. Har du set mine videoer? Har du set... Okay, der så parentes opvældes. Igen kan jeg ikke snakke. Selvfølgelig jul. Og det var godt. Jeg ved, det er min lille søster der har skrevet det. Så hun gør det nok for at drille, men selvfølgelig, jeg elsker jul. Jul er min yndlingstid på året. Hvad er det bedste minde, du har fra jul? Hold op. Jeg har mange, mange gode minder fra jul. Og det bedste minde fra jul.
Altså det nyeste og bedste minde, jeg har, det tror jeg, vi skal tage. Fordi det er rimelig relevant. Jeg mistede min svigerfar i 2019, og jeg havde rigtig godt forhold til ham. Og i 2018 var første gang, jeg holdt jul sammen med min svigerfamilie. Og jeg husker, min svigerfar, han sad og spillede julemusik. Og så præsenterede ham på en lille video, og sådan, hvor jeg optog ham, og så sagde DJ Tage. Og så grinte han og vinkede. Det der med, at jeg fik lov til at holde jul med ham, den sidste gang, han holdt jul, det er, må absolut være det bedste minde, jeg har. What's that point? Hvad er de tre sidste ting, du gør, inden du går i seng? Oh, ja, det er, den er nem. Næsespray, læbromad og ørepropper. Booyah. Mm-hmm. Har nisser hår i næsen? Det tror jeg ikke. Det tror jeg simpelthen ikke, de har. Jeg tror, nisser de har glemmer. Nisser de har glemmer. Og når nisser nyser, så kommer der glemmer over det hele. Og når der er mange nisser, der nyser, så sner det på Nordpolen. Og det er fantastisk. Og det er et juleeventyr i sig selv. Det er. Er Nightmare Before Christmas en julefilm eller Halloween-film? Der er rigtig nok nogen, der har fulgt med i mine videoer her på YouTube. Tak. Det er jo begge dele, og det er derfor, det er en fantastisk film. Fordi det er en film, der tager udgangspunkt i at gå fra Halloween over til jul. Og så vil det faktisk inddrage det hele i en stor pærevælling. Hvilket er fantastisk. Jeg kan ikke holde jul, hvis jeg ikke har set Nightmare Before Christmas. Hvad størrelse sko bruger du? Altså, man spørger aldrig en kvinde om hendes. Nej, du er alder. Jeg bruger størrelse 38. Og det var 38. Mm-hmm. Hvad er din yndlingsmad? Kan man vælge det? Er det et valg, man har i livet? Altså, jeg er bare glad for mad. Jeg tror bare, alt mad er min yndlingsmad. Det er nok i virkeligheden flæskesteg med hele svineriet. En rigtig julemiddag, men det kommer nok ikke som en chok. Hvad står der her? Hvad for et dyr ville du være, hvis du kunne det? Hvis man helt selv kunne vælge, hvad dyr man kunne være. Jeg tror godt, jeg ville være en isbjørn. Eller, nej, et rensdyr måske i virkeligheden. Op i Lapland, der kan gå rundt i sneen, ikke? Og se nordlys. Det tror jeg faktisk, jeg vil være. Jeg savner sne så meget. Jeg tror det nok. Så det tror jeg, det er det dyr, jeg vil vælge at være. Simpelthen mange gode spørgsmål. Hvad er den bedste julegave, du har fået? Altså, jeg synes, jeg har fået rigtig, rigtig mange gode julegaver i mit liv. Så det er svært at sige helt bestemt, hvilken en, der er bedst. Så tror jeg, det var dengang, min mor hun gav mig og min lille søster Pink-billetter. Så vi kunne komme ind og se Pink-koncert. Og vi havde den fedeste tur, og det må jeg nok sige. Jeg tror, det er nok den julegave, jeg har. Ja, det lyder så forkert at sige, men det er nok den, hvis jeg skal vælge en julegave, jeg var mest glad for, så er det nok den. Hej Magnus! Hvad så? Jeg optager den tredje advent, og Magnus har ikke fået sin julepakke. Glemmer. Han elsker julepakke. Jeg får ham lige herop. Han gider ikke. Lad os se, hvis vi åbner. Prøv at se. Se, hvad der er her. Ej, prøv at se, hvad der er. Ej. Ja. Er det til dig? Skal vi se, om der er mere? Okay. Er du klar for det? Ja, det her. Åh. Det var godt. Jamen, skal vi ikke bare fortsætte? Hvad gør dig mest bekymret i forhold til din familie? Jamen, jeg tror bare, jeg har det som alle andre, at man er bekymret for, at der sker i ens familie noget. Jeg kan lige så godt have det ud på bordet. Det gør det lidt mere spændende, så jeg kan følge med, hvor mange der er. Hvad er bedst? Jydenachos eller almindelige nachos? Er det overhovedet et spørgsmål? Det er selvfølgelig jydenachos. Og dem, der ikke ved, hvad jydenachos er, kan jeg fortælle, at det er, når du tager franske kartofler og døber i brun fiskestegsovs. Eller generelt bare en god sovs, men nu er det snart jul, så lige en god
brun sovs der. Åh, så... oh, det er så lækkert! Oh. Det fører os direkte til, hvordan foretrækker du dit flæskesvær? Jamen, de skal være ligesom mig. Sprøde i skorpen. Hvad er de tre første ting, du gør, når du vågner? Det første er, at jeg tænker, åh, jeg gider ikke op. Og så tænker jeg, åh, jeg sætter lige på snooze. Og så tænker jeg, åh, hvem er det egentlig er? Og så er der kun to tilbage. Spændende. Ej, det er simpelthen meget så sjovt, det her. Hvad er din yndlingsfarve? Ved du, det skifter faktisk rigtig meget, synes jeg, hvad min yndlingsfarve er. Jeg har haft en periode med mint, og nu er jeg gået tilbage til dusty blue igen. Ved du hvad, jeg kan bare godt lide farver. Kan julemandens kane flyve uden Rudolf? Ved du hvad, det svarer jeg på den her måde. Kan en bil køre, hvis den mangler en baglygt? Fordi Rudolf er i virkeligheden en form for baglygt. Fordi hans næse, den fungerer sådan, at man kan se den i så rød, og så kan man se, hvor julemanden befinder sig. Det er den eneste funktion, Rudolf har, men vi elsker Rudolf. Rudolf er velkommen. Rudolf er en del af familien, og Rudolf skal der være plads til. Men jeg tror godt, julemandens kage kan flyve uden Rudolf. Ja, så kom vi igennem alle spørgsmålene, og nu ligner det bare en meget mærkelig omgang spaghetti. Og I skal tusind tak, fordi I har brugt tid på at skrive nogle spørgsmål til mig. Det er jeg virkelig glad for. Og det er i hvert fald Nika, og det er Sabrina, og det er Pia, og min moster. Tusind tak. Det var rigtig pænt af jer. Alting har en ende, og nogen har en bedre ende end andre. Sådan er det bare. Og jeg må indrømme, at nu, hvor vi nærmer os slutningen af det der afsnit, kan jeg godt mærke, at jeg bliver lidt vemodig. Jeg har nemlig også haft problemer med at finde ud af, hvordan vi skulle slutte det her afsnit. Sådan helt perfekt. For det synes jeg, det fortjener. Men det har været svært for mig at finde ud af, hvad det skulle være. Jeg kan bare ikke lade mig at tænke på, at der er slet ikke nogen afslutning, der er god nok til det eventyr her, vi to har været ude på. Faktisk tror jeg, det bedste ville være, hvis jeg bare kunne lukke skallen op, så jeg kunne se ind i det julelandskab af et eventyr, jeg har herinde. Men det kan man jo ikke. Altså, jeg tænker, hvis jeg nu sidder og kigger længe nok ind i kameraet, sådan rigtig fokuserende, kan vi så prøve at se, om vi kan teleportere? Julefreden er sænket sig her igen. Men der er noget, der har ændret sig. Det er svært at finde, for vi skal huske os på i dag. Han mundbind på hver dag. Ingen leger lige, I gør hvad Mette siger, og I må ikke stå for tæt. Det skræmmer julen væk, I vender blot og siger, det er ensomhed. Have a happy cool Christmas, to meet again. Have a happy cool Christmas. Ja, okay. Måske jeg har vist jer, hvor julet det egentlig er i mit hoved. Ja, det var så alt i denne omgang. Der er nok ikke andet for, end jeg vil sige tusind tak, fordi du har set med. Og især de her julevideoer betyder meget, at du har set, fordi jeg har brugt 4 måneder på det her juleventet. Jeg har mange idéer til det nye år, så jeg håber, du abonnerer og synes godt om, så du kan følge mig fremadrettet på et lige så tosset eventyr forhåbentlig. Jeg vil prøve at lave lidt mere seriøs indhold, men det er mig, så lad os se, hvor vi ender. Jeg ved godt, det bliver en anderledes jul i år. Jeg ved godt, det bliver meget mærkeligt, at der er nogen, vi ikke kommer til at se. Og jeg ved også godt, at det bliver virkelig irriterende, vi skal have mundbind på, vi skal spritte af. Men vi bliver nødt til at finde julehumøret frem og prøve at kigge positivt på det. Og håbe, at næste år bliver meget, meget bedre. Så ja. Så vil jeg blot sige rigtig glædelig jul til dig og din familie. Jeg håber, I passer på hinanden derude, for det er vigtigt, at vi står sammen i en svær tid. Glædelig jul, og rigtig godt det går. Okay, hvem har gjort det her? Hvem synes selv, de er sjove? Hva?
deres børn hjem én gang, og så er det sådan noget her, I bider mig. Det er ikke i orden. Det ødelægger faktisk det hele stemningen for mig. Sæt med hende, ikke okay? Det er 1. december i dag, og jeg havde helt glemt at sætte noget frem, som er ret vigtigt, synes jeg jo. Jeg har nemlig købt håndsæbe med musik i. Hanne og Elena, de ved ikke, at jeg har den her. Så jeg sætter den lige derud. Fik med alt det kedelige normale håndsæbe. Når man trykker her for at tage sæbe, så begynder man at spille musik. Det er en lang december, hva'?